På vores calciumsilikatfabrik her i Danmark kommer vi til at reducere vores CO2-udledning med 6.800 tons om året. Besparelsen kommer, fordi vi har udviklet en ny produktionsmetode, hvor i vores tørri kan erstatte gas, som er et fossilt brændstof, med el, som er en renere energikilde. Der er investeret massivt i det her projekt. Oven i købet i et område, vi normalt omtaler som Udkantsdanmark. Med det her meget innovative projekt er der ingen tvivl om, at vi definerer fremtiden og skaber en positiv forandring for både vores medarbejdere og for vores mål om at reducere vores CO2-udslip. Og det er vi selvfølgelig stolte af.